Jeg hedder Alberte. Jeg hedder Emma. Jeg hedder Gabrielle. Jeg hedder Filippa. Jeg hedder også Emma. Og hvad er det sådan set, vi laver inde hos Rød? Ja. Vi får gode snacks. Vi er ligesom Filurens hjælpende hånd. Vi hjælper meget med at lave reklamer og sådan komme på alle de kreative ting, når der skal være forestilling for børn og unge. Og her i børn- og ungepanelet, så er det meget børnene, der bestemmer. Ja. Hvordan er det, at når vi er inde, så får vi sådan. Altså, vi har det rigtig sjovt. Så det er ikke bare sådan noget kedeligt noget, hvor vi sidder og snakker hele dagen. Og alle vores meget skøre idéer bliver også faktisk brugt hørt, ting. Så man kan komme med de vildeste idéer, og så kan de blive brugt. Ja. Så hvis du har lyst til at være med, så kan du bare komme. Der er masser af plads. Som du kan se, er der ikke så mange af os endnu. Nej. Så ja, men det er kun børn og unge, der må være med. Ingen voksne. Så vi glæder os til at se jer. Ja. Håber I vil være med. Ja.